I opgave 1 der får vi givet 3 punkter, og så skal vi beregne en forskrift for den parabel, der skærer dem alle sammen. Og det gør vi ved først at finde forskriften for en parabel, som er f af x er lige med ax i anden plus bx plus c. Og så tager vi vores punkter og sætter ind i funktionen. Så har vi y, den første, det er 2, det er løgn, det er x, der er 2, og y, det er minus 2, og x, den er stadig 2. Og i den næste, der er y, det er 14, og x, den er minus 2. Så der skal vi huske en parentes. I den sidste, der er y minus 1, uden noget punktum, og x, den er 4. Så markerer vi det hele. Sådan der, og trykker løs ligninger. Okay. A er lige med 0,75, B er lige med minus 4, og C er lige med 3. Jeg kan bede dig, at du skal beregne en forskel for den lignende funktion m af x, hvis kraft skal have parablen i punkterne 0,1 og 3,2. Til dette skal vi bruge formlen for hældning, som her A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og så smider vi vores tal ind. Y2, den tager vi op på vores egne punkter, det er 14. Og y1 tager vi også op på vores egne punkter, det er minus 2. Så der skal vi have en parentes. x2, den får vi givet her, den er 3. Og x1, den får vi også givet, den er 0. Og så regner vi lige den her word match. Så vil sige, at hældningen er 5,33. Så skal vi regne b. B, det regner man ved så den her måde. B er lige med y1 minus a gange x1. Vi kunne også have brugt y2 og x2, men nu bruger vi lige y1 og x2, eller og x1. y1, det fandt ud af, det var minus 2. Det har vi stadigvæk op for det gamle side. Hældning har vi lige fundet ud af, den var 5,33. Og x1, den er 0. Vi kan næsten regne det her ud i hovedet, fordi vi ganger med 0, så de giver nok bare minus 2, men for at være sikker, så giver det minus 2. Og det vil sige, at den kommer til sådan noget. F af x er lige med 5,333 x plus minus 2. I opgave 2, der har vi to parabler, som har de to funktioner, der står på skærmen. Og så skal vi beregne koordinaten til toppunktet. Og det gør vi ved at bruge toppunktsformen, som ser sådan her ud. Så finder vi først x-værdien, og den finder vi ved at sige minus b delt med 2a. Og så smider vi vores tal ind. Minus b, det er minus 4, så det bliver bare til 4. Delt med 2 gange a, og a det er 1. Så det bliver bare til 2. Det bliver sige, at det er lige med 2. Så x er 2, og så finder vi y-værdien. Toppunktet af f y, det er lige med minus diskriminanten divideret med 4a. Og diskriminanten, den kan vi udvide, så der står b i anden minus 4 gange a gange c delt med 4a. Og så sætter vi vores tal ind, der står minus 4, og det er stadigvæk 1, og c den er minus 5. Og så det her, det giver 16. Det her, det giver minus 20. Det vil sige, det giver plus 20. Og så har vi minus 36 divideret med 4. Og det kan vi regne ud, det giver minus 9. Så det vil sige, at punktet det er 2, minus 9. Og så skal vi beregne koordinaterne til skæringspunkterne mellem de to parabler. Og det gør vi ved at tage de to parabler, kopiere dem,
sætte dem lige med hinanden. Og så løser vi. Så der står 0 på den ene side. Vi trækker x i anden fra på begge sider. Så får vi x i anden på den ene side, og ikke noget x i anden på den anden side. Så lægger vi 4x til. Så vi kan fjerne det her overfra. Og så bliver det her til 9x. Og så lægger vi 5 til. Så fjerner vi det der, det bliver til 0. Og det her, det bliver til 14. Så løser vi den ved hjælp af WordMat. Løs ligninger. Okay. Så x det er minus 7, og ellers så er det minus 2. Og så sætter vi de to ind i funktionen igen med substitutionsmetoden. Så siger vi f af x, det bliver til y er lige med x, så tager vi minus 7. Så hvis x er lige med minus 7 gange parentes minus 7, så skal vi lige huske den her parentes herovre, den er meget vigtig. Ellers så bliver det hele meget træls. Og så skal vi løse. Så er y 72. Og hvis x er lige med minus 2, så ser det sådan her ud. Det bliver til minus 2, og det der bliver til minus 2. Og så løser vi her. Løs ligninger. Hvis x er lige med minus 2, så er y lige med 7.